Hej, lej, fly. Bye bye. Fly der bare så der for mig, fly bye for mig. Bye bye for fly bye. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Min datter er stadigvæk ikke kommet hjem. Sjov nok. Gjorde hun ikke i går. Men jeg skal bare arbejde stadigvæk. Selvfølgelig skal det passe, det er jo klart. Og det har jeg jo planer om at gøre, ved at lige at fylde min lomme med alt det skidt, jeg er til at lægge her. Og så er det altså bare ud over stepperne, fordi klokken er 35. Og jeg er stærkt overbevist om, at det lyskryds deroppe, det gider jeg bare ikke sidde fast i klokken 7. Så jeg skal helst ikke være for meget forsinket ud til mine skolebørn. Der er egentlig ikke så meget at sige, anden jeg er på vej ud af døren. Det bliver noget våd i dag, synes jeg kan fornemme lidt på det hele. Jeg har det her plastiktag herude. Det har en tendens til at sladre, når det regner. Så yep, det bliver en våd i dag. Det var min lille lapbil, der siger, jeg vil ligge med i dag. Madina er bare gået i en helt anden retning, end det jeg kender hende for, eller kendte hende for. Altså ikke fordi jeg nogensinde har kendt hende personligt, privat eller noget, men jeg synes bare, det virker ikke som den Madina, jeg kendte, dengang jeg var der knæt. Det hedder ikke knæt. Nå, der kom en sjov nok igen i dag. Min kollega kom igen i dag. I dag. Jeg skal se, hvorfor bremser den her ned? Er det fordi, det er en kylling, eller hvad? Er det en kylling? Giver det, er det en kylling? Jeg tror faktisk, det giver det. Er min lille Gertie Birdie. Hvor holder så stor, lasterbøl. Lasterbil. Det var en lasterbil. Og den lasterbil, det var en blokvogn. Særtransport. A.K.A. Særtransport. Skal vi se. Kan vi? Kan vi? Det kan vi godt. Der er godt nok stadig rundt omkring kørselsskilt heroppe. Lyskrydset står der, det er som det skal være. Og de er kommet over på den nøje sag. De fortsætter simpelthen op igennem. Det var sgu da utroligt. Har de planer om at lægge hele byens fortorv, eller hvad? Hvad så med den anden side? Ligger de så hele vejen nedad igen? Det var sandt. Kraft i helvede, fuck, det er sandt. Vi er bussen, lusen, dusen, flusen. Hvis du ikke har lagt mærke til det, så er vi altså herude. Femte gear, det fungerer bare. Det virker højere omdrejninger. Og motoren, den er kjold. Og det hele er bare øvel. Hvad fanden er det kapselen der, hvor gør det her? De så ingenting i dag, nogen af dem. Det var simpelthen utroligt, nogle bussemænd og der. Og det var faktisk lige to lige streger der. Jeg skulle nærmest tro, de havde planlagt det hjemmefra. Nu vinker vi overhovedet ikke til dem i dag. Så var der nogle ondskabsfulde busselussemænd. Og det var faktisk to mænd. Det var ikke engang en kvinde og en mand. Det var to mænd. Og jeg er sikker på, at den ene af dem er den, jeg plejer at møde ude i skoven. Og ellers så har han bare en tvillingebror, der ligner ham enormt meget. Eller også så har han en genganger. Det er lidt syret inden for samme verden, ikke? Genganger inden for samme verden. Det plejer altid at være, fordi folk de laver noget helt andet, eller laver noget anderledes. Jeg er på vej ud efter min første skolebarn, og jeg har fået en sms med ham. Jeg tænker nok, det er min lille pige, der siger nem, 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 nem. Eller andet. Noget med ses i morgen, eller ses ikke i morgen, fordi det skal jo nemlig. Så ses vi i morgen. Jeg skal i par praktik i morgen hjem og fix. Så faktisk først næste uge. Nå! Hun vil ikke engang køre os. Nå! Ja, det var lige godt sagt. Møjung! Damn you girl! Og hun er heller ikke lippe længere. Hun er blevet en zum zum. Og det understreger hun meget, men hun har sådan lidt. Brian, han må godt kalde mig lippe. Det er okay, Brian. Det må du gerne. Nå, okay. Jeg har meget, meget svært ved. Jeg tror, jeg ved ikke har. Jeg ved ikke, om det er de der bogstaver der. Men jeg har meget svært ved at kapere ind i mit hoved, at hun ikke er det, hun er, da jeg mødte hende. At hun ikke er lesbisk. At hun er mere sådan. Jeg er lidt mere fleksibel nu. Så vær, hvis de skal hun. Nå, jeg vil smutte. Vi ses senere, når jeg henter skolebøn. Er det skolebøn? Og sætte dem af igen. Og så må vi se, hvad der så sker. Vi ved ikke. Vi ved ikke, før det sker. Nå, shit, Lord. Ulykke mellem Støvring og Nord. Nå, så det er motorvej. Kill mig da bedre. Jeg har fået sat skolebørnene af og på vej over for at tanke. Jeg har fået en nyhed i morgen, som jeg ikke regnede med skulle nogensinde ske. Og hvis det... Ej, det ved jeg ikke om det. Det er nogensinde. Hvis det nogensinde sådan var nogensinde, så vi lader være med at putte lys på i dag, hvis jeg ikke lader mærke. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal fortælle det, men Tarndrup Busser, de har en crazy idé, og de er altså blevet alt for store til at ikke at stå sammen mod vognmanden.
som I... Altså, vi skal have... Herovre, hvis vi skal gøre noget, eller fortælle vognmanden noget eller noget, så skal vi alle 35 være enige om at stå sammen. Så er det ikke noget med, at der bare er nogen, der lunder lidt efter og siger... Og så skruebrækker. Hvis man skal have overbevist en vognmand om noget, så er man nødt til at stå sammen. Nu er Terndrup blevet så stor et firma, at... Ja, det ved jeg faktisk ikke, om det kan lade sig gøre, hvis de har en god... Nej, det tror jeg ikke. Jamen, jeg sidder bare og tænker på min überfyrst. Han kan få ting til at gå op på den måde, at han flytter lidt rundt på vognløbene, eller flytter lidt rundt på børn, så kan han få ting til at gå op. Men Terndrup Busser er både i Aalborg og hernede og over i Viborg. Og jeg ved ikke, hvor de ellers er henne, hvor meget område de ellers har. Men jeg ved, at de er blevet ret store. Og det, jeg så sidder og tænker, det er, kan de stadigvæk flytte lidt rundt med tingene, sådan, så det stadigvæk går op, hvis de for eksempel har 35 vogne, der siger, der bare står stille og siger, vi gider ikke køre for den der. Fordi, nu skal I høre her, han har besluttet sig for 20 timer. Han vil skære alle folk ned til 20 timer. Hvorfor det? For at kan ansætte flere folk, eller hvad? 20 timer om ugen. Det synes jeg ikke er jo. Det synes jeg ikke er okay. Så det siges, at der er rigtig mange, der er klar på at stille køretøjet og bare smutte over for Terndrup af. Så kan vi andre ende med at drukke i chauffør og alt muligt, fordi at han har altså en ret stor firma efterhånden. Han købte et eller andet nede i Viborg, og han har Østergaard han også opkøbt noget af, eller et eller andet den stil, og så har han selve Terndrup over, som så også har udviklet sig helt voldsomt. Jeg ved ikke, hvor mange køretøjer han har, det er jeg også ligeglad med, men jeg vil godt skyde på, det er langt over 200. Det er ikke et dumt tal at sætte 200, det er ikke et dumt tal. Så jeg sidder bare sådan lidt og tænker på, hvis man skal have ham overbevist om, det skal han ikke. Vi skal ikke ned i 20 timer. Vi fortsætter, som vi har kørt. Eller også så laver vi nogle lokumsaftaler, som ligesom hænger sammen for os alle sammen. 20 timer er jo ingenting. Og så skal man på understøttelse. Og understøttelse kræver jo, selvom du er i arbejde med bare 20 timer, så skal du stadigvæk søge job. Nej, ikke så langt ud fra. Så skal du stadigvæk søge job, fordi det er ikke et fuldtidsjob eller fuldtidsarbejde, du har. Så du har jobsøgning ved siden af 20 timer om ugen. Jeg kan edders brudere mig godt forstå, at der er rigtig mange, der er klar på at stille køretøjet derovre. Og det kan man jo ikke få til at hænge sammen, hvis du har et hjem og en bil og børn og mand og ting skal fungere. Så kan man da ikke bare sige, det er 20 timer om ugen. Det er jo ikke nogen, der får noget ud af. Intet. Så det synes jeg er nok en af de dummeste træk, jeg nogensinde har hørt. Men igen, jeg skal ikke blande mig. Jeg er hverken vognmand eller kørselsleder, så jeg ved ingenting. Jeg sidder bare og tænker, som chauffør, meget utilfreds. Så jeg forstår fuldt ud, at der er rigtig mange, der er på vej til at stille køretøjet derovre. Så det synes jeg er meget spændende, sådan noget. Det synes jeg er meget spændende. Så jeg håber da lidt, at han vågner lidt op og tænker sig lidt om. Eller også forklarer folk, hvad situationen er, siden at han er nødt til at gå hen og komme med sådan en udmelding. Fordi der er jo en årsag til, at de alle sammen skal gå ned i timer og ned i løn. Altså, det er jo stort set løn. Ja, det ved jeg ikke, timer og løn. Jamen, det går jo ud på det samme, ikke? Du får 20 timer, så får du et fast beløb om måneden. Det er det, du får. Det er jo 80 timer om måneden. Gange med Teneriffen. 80 timer om måneden gange med Teneriffen, som ligger på 100. Den er nok oppe i 70 nu. Tænker jeg da, den er. Jeg ved det ikke. Jeg fik bare at vide, du stiger med 500. Fedt. Fedt nok. Jamen, det er der totalt optur over. Så det ved jeg faktisk ikke. Men jeg synes, det bliver spændende at se, om vi lige pludselig får chauffører, der står og banker på og siger, vi vil lukke os ud, lukke os ud. Men jeg er på vej over for tank. Jeg har trykket en ny tur, der kom ingenting. Så det er det, jeg vil. Over tjank, inden det kommer for meget vand ned ovenfra. Så vil jeg lige høre noget mere musak. Yes, sir. You know it. I'm beams in the butt. Good. Sådan. Hvis du er nået hertil, ikke også? Og du har en ugelig madplan, kan du så ikke finde ud af at sende det til mig eller sådan et eller andet? Så vil jeg være meget taknemmelig. På forhånd, tak. Jeg er på vej op efter skolebørn her kl. 12, og der er kun én i dag. Så er der lidt at juble over os. Jeg ved ikke, om det er med vilje, de gjorde det, men de har... Yes, sir. Ja, det kunne jeg se. Hvor længe? Ja. Okay, afleverer jeg den. Hvornår siger du 17.10? Ja, det kan jeg godt. Den tager vi lige igen, hvad siger du? Ja, det er så fint, Jan. Det kan jeg godt. Jeg får lige nogle informationer om det, ikke også? Okay, super duper. Yes, mægtigt. Tak for det. Okay, morgen. Nå, det går så lidt ud om min streaming weekend, men sådan er det. Jeg
Jo, det der var at juble over, det var, at de havde nedlagt lyskrydset op i en lokal downtown, total lokal by der. Så det, ja, det har jeg så valgt at være jublende glad over, fordi jeg ved ikke, hvor længe det var, hvor længe det var, eller om det er, fordi de er færdige, eller hvad det er for noget, men her klokken 11:28 eller sådan noget, der drejede de i hvert fald dem der til. Danske fragtmand, som kørte noget foran mig, dengang jeg satte mig ind i køretøjet, han rullede der lige igennem. Og så kom jeg rullende lige igennem. Og så var det bare rigtig fedt ved mig, fordi jeg kunne bare lige rulle lige igennem. Åh, det var fedt. Så det var kanon. Så nu er det et lyskryds nedlagt, og der er så åbenbart arbejde til mig lørdag. Omkring klokken 11:30 til 14, og så igen fra 17 et eller andet til 19 eller sådan et eller andet. Ja, det er godt nej. Og nummer 35. Bus nummer 35 skulle vi køre. Jeg vil køre over hen mit skolebarn her klokken 12, og så vil jeg aflevere det. Og så vil jeg se, om Yberfyrsten han har fundet på et eller andet efterfølgende her. Fordi det plejer at være efter hende her, eller efter her klokken 12 turen med hende der, at jeg som regel får at vide, om en time cirka skal du være over og hente hende en lille pige på jul, som jeg gjorde i går, hvis det bliver aktuelt. Og hvis det ikke bliver aktuelt, så har han styr på det, og så skal jeg ingenting. Og nogle gange skal jeg kun køre pigen på jul, og ikke drengen til Terndrup. Jeg har altså godt nok kørt en dreng til Terndrup før, i samme hus. Men jeg ved ikke, om det er, fordi der er flere beboere under samme tag, eller om dem, der bor der, har flere børn. Og så kom jeg vist nok til at sige rumænier i går, men jeg mente altså ukrainer. Det var altså ikke med vilje. Jeg overvejede at skrive en ændring, og så tænkte jeg, nej, hvis jeg ikke siger noget, så ved jeg ingenting. Og Rumænier har jo også været valgtsfarende hop på et tidspunkt, så det er jo som kartoffel, ikke? Altså det er jo som man tager det. Vi ses, når jeg har afleveret den lille pære, den lille bedre pære, Jeg har fået sat min lille bitte pære, og nu er jeg på vej hjem, fordi jeg har trykket to gange her, og jeg vil lige trykke næste tur her. Ny tur. Kom så. Der er ingenting. Jeg har ikke hørt noget fra Yberfyrsten, så jeg går ikke ud fra, at der er noget. Så jeg er på vej hjem, og så vil jeg hjem og redigere. Og så vil jeg hjem og vente på min lille lokaltur. Også kendt som nummer klokken 14-turen. Den venter også på mig. Det er trods alt torsdag. Det er en Chøk går nio. Hjem vi kører, og så skal der redigeres, og så 14-tur. Så ved vi ikke, om der kommer noget. Men det siger jo altid. Det er det samme, og det samme, og det samme. Det er jo det der med, at jeg kan godt gå ind på mit vognløb og kigge på det, men jeg gider sgu ikke dog. Det er fedt at leve på kanten. Det er uvisse. Der er ingen, der ved, hvad der sker. Ej, Brian, så spændende er det heller ikke. Ej, okay. Overdrivelse, frem og forståelse. Det ved vi alle. Og vi kan lide det, der kan vi. Vi kan lide det, der kan. Vi ses senere, når vi skal hente den lille klokken. Den lille lokaltur. Skal det være, man kalder den 14-turen? Men det er bare så meget lige til højre bien. Lige til den højre bien, der. Kan du høre den højre bien? Der var højbien. Ups. UPS siger ups. Hvad kunne det ellers være? Universal. UPS. USP. Hedde den USP? Den hedder UPS, ikke? Universal Post System. Universal Post System. Universal. Det vil sige, at de vil også kunne sende ud til Mars. Ja, det kan godt være. Det bliver lidt peber i pris, men jeg skal altså have en pakke til Mars. Hvad skal det være? Ja, det skal være min DNA. Og så en sådan en oppuselig lejr. Hvad hedder det? Cam? Ja, lejr. Så kommer de op og lander på Mars. Vi har lejrbål her mellem stammer og træer. Så er der bare vokset træer og sådan noget, fordi at, jeg har været deroppe i så mange år. Psykopat-tanke. Men universal, er det ikke? Altså det er universal, ikke? Universal, det er universet inklusiv, ikke? Eller er det bare noget, jeg bilder mig ind? Ah, det er nok bare. Det er bare kedeligt. Jeg er på vej over efter min lokaltur klokken 14. Der er ikke flere gear på hjemme. Nå for så. Det var da noget skivæk. Ja, det er skisprælleskivæk. Der er vel ikke så meget andet at sige, end jeg er på vej derover og skal have hende med. Jeg ved ikke, om der kommer noget efterfølgende. Det må vi sgu lige se på. Og ellers så er det altså klokken min skolebørn klokken 15. Jeg skal hen som det næste. Abre, der er ingen grund til. Jeg vidste, hun har holdt der, altså hun får så mange tests på sin nums, man. Dagligt. Så vi ses senere efter den her tur. Skal vi lige se, om der kommer skolebørn eller ej. Skolebørn, og nu er delen hjemme og hører noget musik, dog. Skal der være fest i Puerto Artibusten, og det kan jeg godt se. Og så tænker jeg også, når jeg nu skal det på lørdag, så tager jeg den der med mig. Skal det være noget musik i Abyss? Der skal være fest i Abyss. Og jeg står for fest i Abyss, når der er Abyss, og der er fest, og der er
Det gik forresten ikke så godt med mig og Jimmy og stream i går, fordi Jimmy han havde det ikke så godt, den lille dreng. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Det er så for lille Jimmy, boy. Og det kan man altså ikke altid gøre ved. Man kan ikke gøre ved sygdom. Så jeg kom desværre ikke til stream i går, og det beklager jeg selvfølgelig godt nok mange gange. Nu har I siddet der for inden. Men så kan det være, at jeg gør det i aften. Det kan det være. Det vil vi alle. Jeg kører derovre. Sikke en herlig dag. Tak så meget. Og den var fin, man. Den var fin. Den var flinke. Den var en flinke hilser, den der. Det gør den. Kom lige her, så god. Total lokal tur, shut up. Total lokal tur, aflevering. Eller total lokal tur, shamel up. Total lokal tur, shit it up. Total lokal tur, slut. Så jeg trykkede to gange derovre. Fik en kørt til hjemzone. Det gider jeg ikke. Og så trykkede jeg igen. Og så fik jeg kørt til skolebar. Så det gør vi. Det gør vi nu. Vi kører til skolebørnene. Ja. Har jeg husket min medicin i går? Det kan da godt være det derfor. Måske. Det ved jeg sgu ikke. Jeg skriver hashtag blog, hashtag chauffør, hashtag bus. Måske også skulle lave en hashtag ADHD, fordi så ved man, hvorfor han er så underlig. Nå, det er ADHD, manden. Ja, okay, det er det. Det er ADHD, chaufføren. Det er, det er lige præcis det, der. Men ved du hvad? Jeg har det så meget fucking sjovere end de fleste af andre, der bare render rundt og fucking kedelig uden bogstavsjagt. Og det er sgu egentlig okay. Problemet er bare det. Når det bliver kedeligt, så bliver det rigtig meget kedeligt. Men altså, det går sgu nok, du. Jeg tror, jeg er kommet ind i en... Skal bare spørge, hvad jeg siger, fordi lige nu der vil jeg lave et langt klip. Men jeg tror, jeg er ved at være kommet ind i et område, hvor jeg har fundet ud af, hvad jeg egentlig vil give, og hvad jeg ikke vil give. Nu, men der er der selvfølgelig ikke hjemme, så det sparer mig også et klip. Men et klip er ikke mig, når det er bare 3 minutters klip eller 4 minutters klip. Alt efter, om jeg fortsætter snakken ud af byen. Men det giver mig aldeles meget plads til at komme ned i fitness, har jeg fundet ud af. Og især nu, når min datter ikke er hjemme lige i øjeblikket, så hvis hun kommer igen og henter noget mere tøj, og så tager afsted igen, og sådan kommer op og smider sit vasketøj og sådan noget. Det er ikke så fedt. Jeg kører over efter min skolebørn, og så ses vi, når de bliver sat af. Hygge hejse sig, så er der længe sig sig. I will not boop your nose. Ej, det forstår jeg ikke. Det gør jeg ved Kirsten gerne, når hun siger. I will not boop your nose. Og så kigger hun bare mærkeligt på mig og siger. Boop. Og så bare... Enten går det ud på, sker der mere end det her, eller skal jeg forvente noget mere end det her? Skal jeg smadre mig lige om lidt? Nej, det gør det ikke. Jeg smadrer ikke bare. Smadrer kun mig. Smadrer kun mig. Jeg har sat min skole. Jeg venter lige på den her bord. Sådan. Så tror jeg den er god. Jeg har hentet mine skolebørn, og nu har jeg sat mine skolebørn af, og nu er jeg på vej hjem. Jeg har ikke hørt noget fra min datter. Så jeg aner overhovedet ikke, hvad hun har planer om hun kommer hjem i dag. Så er det bare sådan, så der er ingen aftensmad, så på hovedet ind med en endefuld, fordi hun er kommet hjem. Uden at fortælle sin far, hvad hun laver. Fordi jeg er bare sådan en ond far, jo. Så det er fedt at være ond far. Det stiger, man. Det stiger, man. Jeg er på vej hjem, og jeg har skrevet lidt med Jimmy i dag, så jeg har fået lidt mere kontakt til ham i dag. Så jeg tror ikke, han har det så skidt, som jeg havde i går. Og måske ikke, vi streamer i aften, jeg ved ikke. Jeg kunne godt finde på det i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig at dyrke det der zombiespil der, fordi jeg synes faktisk, det var lidt hyggeligt. Og så skruer vi lige lidt mere op for ham, hans lyd, sådan så man kan høre Jimmy, hvis vi bliver enige om, at det er det, vi gør. Og hvis redigeringen den går godt. Så jeg vil smutte hjemme og holde fyraften for i dag, og hygge mig enormt meget med det. Fordi det er bare fedt at have fyraften. Altså det er ikke, fordi jeg ikke kan lide mit arbejde, men det var bare fedt. Altså, jeg kan godt lide mit arbejde, det er fedt nok. Men det er også fedt at få fri. Det er fedt nok, men det er også fedt at få fri. Det må du kunne forstå. Kan du ikke forstå det? Så er der ikke noget at gøre noget ved det. Men så ses vi igen i morgen. Mit navn er Brian. Det her er jo den danske brumbas. Kan du holde den flyvende indtil da? Yes, sir. Skal vi se. Moin så længe, dog.